Det har været et overraskelsernes VM i fodbold. Allerede i gruppespillet var store fodboldnationer i problemer, og de forsvarende verdensmestre fra Tyskland endte med en billet hjem fra Rusland. Nu er de 8. i 8. del finaler spillet, og endnu en gang kan vi se tilbage på flere spændende opgør og overraskende udfald, der har betydet farvel til blandt andre Portugal, Spanien og Argentina, mens også Danmark måtte rejse hjem efter et snævert nederlag til Kroatien. Her kan du se et fyldigt sammendrag af 1. 8. del finalen mellem Kroatien og Danmark. De 8 tilbageværende nationer hedder Uruguay, Frankrig, Brasilien, Belgien, Rusland, Kroatien, Sverige og England. Det er sportens kommentatorer i Rusland er alle enige om, hvem der nu er favorit til at vinde VM-slutrunden. Det kommer måske ikke som den store overraskelse. Navnet er Brasilien. Som det eneste hold ved VM kan man bare se, at de har spillere til at afløse hver en plads. De har set så stærke ud i optakten og i kvalifikationen, og som det eneste hold ved VM kan man bare se, at de har spillere til at afløse hver en plads. De har topklassespillere, stjerner, og lige meget hvem man skifter ud, så kan man sætte en lige så god spiller ind. Det er så vildt, og det er derfor, det er min favorit, siger det Andreas Kravl. Det er jo god bonito med et forsvar. Læs også, se kampen på en min Brasiliens stjerner knækker livlige mexikanere, det er jo ikke et Brasilien, der har lagt verden for sine fødder ved dette VM, men det er jo god bonito med et forsvar, kan man sige. Tidligere er de kommet med sprudlende mandskaber, men har haft gøjlere på mål, bizarre typer i forsvaret, og folk, der ikke har forstået opgaven, hvad det også kræver at vinde VM. Det har de nu. De har lukket lidt måling i hele 2018, og der skulle i øvrigt have været frispark. Det var mod Schweiz, siger Kravl. Han får fuld opbakning fra sine kolleger, der heller ikke kan pege på et stærkere mandskab og, måske vigtigere, ikke kan se, hvem der skulle slå Brasilien ud. Brasilien har præsteret stabilt ved VM, uden at Neymar, øverst, har sprudlet endnu. Foto, Fabrique Coffrin i Copyright Scanpix, i mine øjne kan kun Frankrig stoppe Brasilien. Det er de to bedste hold tilbage i turneringen. De virker skræmmende stærke, og nu uden at have brug for at spille op til deres bedste. De har ikke det eneste ømt punkt. Selv deres keeper Alisson er jo for en sjælden gang skydesikker. Forleden var det Willian, der strålede. I gruppespillet var det Coutinho. Så nu mangler vi bare at se Neymar nå sit topniveau, siger Tobias Hansen. I mine øjne kan kun Frankrig stoppe Brasilien. Det er de to bedste hold tilbage i turneringen, supplerer Henrik Liniger. En tung dansk skuffelse med 1/8 finalerne overstået at det ikke kun tid til at kigge frem og se på en potentiel vinder. For de tre kommentatorers vedkommende sidder Danmarks exit stadig i kroppen. At spille op med Kroatien og alligevel ende med at ryge ud efter straffesparks konkurrence er en bitter pille at sluge. Læs også, Danmark ude af VM, hvem hæber du på nu? I det første døgns tid var jeg ærgerlig over, at Danmark ikke vandt straffesparkskonkurrencen. To redninger af målmanden bør give en sejr. Men senere har det faktisk naget mig mest, at kampen ikke blev lukket til dansk fordel i anden halvleg, siger Henrik Liniger og fortsætter. Der skulle man have været mere kyniske og lavet det afgørende mål, præcis som svenskerne formåede mod Schweiz. Det vil ærgre mig længe, at det ikke skete, for jeg mener faktisk,
at Danmark gik glip af endnu en spillerunde, vurderet ud fra kampen mod Kroatien, siger Lineker. Andreas Kravl kan ikke lade være med at spekulere på, hvad det kunne være blevet til for Danmark, hvis man havde sejret mod Kroatien. Hvor langt kunne vi været nået ved VM-slutrunden? Kasper Schmeichel redder straffespark fra Kroatiens store stjerne, Luka Modric, i ordinær tid af en 8. del finalen. Foto, Martin Mason med copyright Scanpix. Havde Modric scoret på sit straffespark i ordinær tid, så havde man følt det mere fortjent, at Kroatien vandt. Og det var vel egentlig fortjent, men det var bare så tæt på. Schmeichel med redninger i straffesparkskonkurrencen, og Eriksen, der brænder. Kigger man videre frem, havde den hedet kvartfinale mod Rusland, semifinale mod Sverige eller England. Det gør jo ondt i maven, for pokker, siger det Andreas Kravl. Schmeichel blandt de bedste, selvom Danmark har forladt slutrunden, er der stadig rød-hvide spor efter landsholdet, hvis man spørger DR's kommentatorer. Målmand Kasper Schmeichels præstationer giver nemlig en plads blandt VM's bedste spillere. Det er Kravl, Lineker og Hansen helt enige om. Herunder kan de se de tre kommentatorers bud på VM's All-Star-hold inden kvartfinalerne. Andreas Kravls VM-drømmehold. Her kan du se Andreas Kravls All-Star-hold ved VM. Foto, grafik, Jens Albæk Aarup, copyright DR, Henrik Linekers VM-drømmehold. Her kan du se Henrik Linekers All-Star-hold ved VM. Tobias Hansens VM-drømmehold. Her kan du se Tobias Hansens All-Star-hold ved VM. Foto, grafik, Jens Albæk Aarup, copyright DR.